Hej alle sammen. Jeg skal lige fortælle jer noget. Det er derfor, jeg laver den her video. I skal snart ses igen. Yeah. Jeg skal nemlig til landsiden den 2. maj. Og jeg glæder mig. Jeg glæder mig til, at vi skal ses. Jeg skal hjælpe de voksne, men det kan jeg da ikke fortælle det. Og jeg tager hermed. I skal nemlig høre om, at Gud er her. Så det bliver spændende, at Janne hunde siger om ham. Nå, nu er du altså husk at komme, ikke? Altså, du kan være med online. Enten i dit missionshus eller derhjemme. Det er ikke svært. Og du skal også huske dit kanalhus. Og havre, fordi der er en konkurrence. Og husk havre. Det er nemlig også for det. Jeg glæder mig så meget. Vi ses den anden.